Hvis man sender lys igennem et gitter, som her, så ser man noget lidt mærkeligt, nemlig at der kommer nogle lyspletter herom på den anden side. Et gitter, det er sådan et stykke glas, hvor der er lavet en hel masse spalter. Det kan måske være 500 spalter eller ridser per millimeter, så det er altså virkelig mange. Og så er det altså, vi ser det her fænomen, at der kommer nogle lyspletter. Den plet, der ligger lige frem, den kalder man normalt for 0. orden. Så den skriver vi lige som sådan et 0 her. Hvorimod den spalte, der så ligger ved siden af her, den hedder første orden. Også det på den anden side, så der er altså to første ordner. Og tilsvarende er der også to anden ordner. Der. Og hvis vi ser godt efter, så kan vi se, at der er en tredje orden her, og tilsvarende en tredje orden her. Så vi har altså nummereret pletterne sådan ved hjælp af ordner, hvor 0. orden det er bare den, der går lige ud. Vi snakker også om afbøjningsvinklen, og den måler vi altid i forhold til 0. orden, så for eksempel den vinkel, der er her, den vil vi så kalde afbøjningsvinklen af første orden, fordi det er vinklen imellem 0. og første orden. Lad os prøve at se, om vi kan forklare det her fænomen ved at opfatte lys som bølger. Og rent faktisk så var det sådan, det foregik historisk, for det er et berømt eksperiment lavet af en engelsk fysiker, der hed Thomas Young i starten af 1800-tallet, hvor han netop ville undersøge, om lys opførte sig som bølger. Så hvis vi prøver at køre herned, så har vi et billede af, hvad der egentlig foregår her, hvad det er. Her der har vi vores gitter, og vi kan se, der er en række spalter. Der er en lille spalte der, og der, og der, og her. Og afstanden imellem to spalter, det kalder vi for gitterkonstanten, og betegner med D. Så vi har altså en gitterkonstant D. Og hvis der for eksempel var 500 spalter per millimeter, så kan man regne den ud ved at sige, at det må være en 500-del millimeter. Det må være afstanden imellem to spalter. Og så kan man selvfølgelig regne om til meter, men afstanden imellem to spalter, det må jo være en 500-del millimeter. Så det er den måde, man regner gitterkonstanten ud på. Så kan vi se, hvad er det så, der gør, at der kommer lyspletter bestemte steder? Ja, det er simpelthen fordi, lyset kommer her, kommer farende den her vej, og svinger selvfølgelig i takt op og ned. Og lige præcis i bestemte retninger, der vil det også svinge i takt op og ned. Vi kan se, vi har faktisk vist her, at der har vi bølgetop her og her. Og her, så det er en hel masse bølgetoppe, der svinger sammen, og her har vi bølgedal og bølgetop her igen. Så en hel masse lys, der svinger i samme takt, det giver konstruktiv interferens. Så i de retninger, hvor vi får konstruktiv interferens, der vil vi lige præcis have, at bølgerne gennem de enkelte spalter svinger op og ned i takt. Og det vil jo sige, at hvis vi kigger på den lille trekant her, vi har her, at betingelsen må være, at det stykke, der er heroppe, det må være et helt antal bølgelængder foran den, der er her, foran den næste, der kommer. Og vi har vist, her har vi vist den trekant i lidt større, så vi kan sige, at vi skal have et helt antal bølgelængder. M skal være et helt tal, altså f.eks. 1 gange lambda, eller 2 gange lambda, eller 3 gange lambda. Et helt antal bølgelængder foran, og så har vi vores gitterkonstant her, svarende til den, vi havde her. Så hvis vi skal have konstruktiv interferens i en bestemt retning med en afbøjningsvinkel theta m, så skal vi lige præcis have opfyldt, at den side her er et helt antal bølgelængder. Men så kan vi jo også se, hvis vi har sådan en retvinklet trekant, så ved vi, at sinus til den her vinkel, det er modstående katete divideret med hypotenusen. Så det vil sige, at sinus til theta m, altså den m'te afbøjningsvinkel, ja, det er modstående katete, det var så et helt tal m gange bølgelængden, altså den her side, og så divideret med hypotenusen, og hypotenusen, det må jo være d, det er den, der er over for den rette vinkel. Og så er vi faktisk nået frem til det, man kalder gitterligningen,
Som regel plejer man lige at gange d over på den anden side, så man ikke har nogen brøk. Så man kan sige, at gitterligningen, hvis vi nu skriver m gange lambda først, så siger gitterligningen, at m gange lambda, det er lige med d gange sinus til afbøjningsvinklen, den m-te afbøjningsvinkel. Så det vi har her, det er gitterligningen, hvor altså at m, man kan sige, det skal være et helt tal. M skal være lige med 1, 2, 3 og så videre, og det er faktisk det vi kalder ordenen. Og lambda, det er jo så bølgelængden af vores laserlys. D var gitterkonstanten, og theta, det var så afbøjningsvinklen. Vi kan lige prøve at lave et eksempel. Lad os sige, at vi har laserlys med en bølgelængde på, skal vi sige, det var 650 nanometer, når det nu var rødt lys, vi havde. Så kunne det godt passe med 650 nanometer. Og vi husker lige, at nano, det betyder egentlig milliardedel eller 10 minus 9. Så det er 650 gange 10 i minus 9 meter. Og gitterkonstanten her, den er jo, lad os sige, den er en 500-del millimeter. Og en 500-del, det må være 0,002. Og millimeter, det må være gange 10 i minus 3 meter. Og lad os sige, at vi vil have første orden. Vi vil gerne have fundet afbøjningsvinklen til første orden. Så kan vi lige gå over i WordMat. Og der trykker vi lige her. Så har jeg skrevet ligningen op der. Så altså m var 1, fordi orden var 1. Og bølgelængden, det var 650 gange 10 i minus 9. Og nu undlader jeg lige at skrive meter for ikke at forvirre, men jeg måler det hele i meter. Og d, det var det vi så, det var en 500-del, altså 0,002. Og så gange 10 i minus 3, fordi vi skulle have det om til meter. Og så ganger vi med sinus til, og nu kan jeg godt skrive theta m, men jeg vælger lige at skrive v, fordi det er lidt hurtigere. Så det er den her ligning, vi vil have løst, og vi vil gerne have fundet v, så jeg trykker alt l. Og OK, og så får jeg, at vinklen den er 19 grader cirka. Så hvis vi kigger her på vores billede, og kører lige herop, så kan vi se, at, at det må så, hvis altså vi har en laser med bølgelængden 650 nanometer, og der var 500 streger per millimeter her, så skulle vi gerne få, at den første afbøjningsvinkel her, den er 19 grader.